Denne parabolantenne vejer 3 tons og har et areal på ikke mindre end 113 kvadratmeter. I 1978 var købsprisen for selve parabolen 130.000 kroner. Om lidt blev den demonteret af sin sokkel og hejst ned fra Ishøj Rådhus. Du var med til at sætte den op i sin tid. Hvordan har du det med, at den nu må lade livet? Det er selvfølgelig med lidt blandede følelser, man ser et stykke af Ishøjs historie glide bag. Og det er jo en ære, der er forsvundet. Men det er jo alligevel pudsigt at tænke tilbage på perioden der midt i 70'erne, hvor det store boom med, at man overhovedet kunne modtage tysk tv på en afstand af 180-85 km fra senderne, virkelig begyndte at slå igennem. Det var brugørende dengang, og det var meget, meget spændende at være så langt på forkant med udviklingen, som vi var her i Ishøj. Det må have været et kostbart projekt på det tidspunkt. Hvad var den økonomiske baggrund og den befolkningsmæssige baggrund for at gøre det dengang? Baggrunden var, at man kunne sammenkoble 16 lokale anlæg med alt i alt ca. 4.500 abonnenter. Og det var lige for sig en af de helt fine muligheder at bygge videre på, netop på daværende tidspunkt, hvor man havde ret små fællesantenneanlæg. Det var ubetinget landets største fællesantenneanlæg på daværende tidspunkt, hvis man kunne hægte de 16 anlæg sammen, som man gjorde. Men hvordan skaffede I midlerne til det? Ja, det gjorde man ved at gå ud til de pågældende anlægsejere, alle 16 byrådsrepræsentanter sammen med blandt andet mig, og orientere om de muligheder, der lå, og den fremtid, vi så i kabel-tv. Og på trods af mange skeptikere har sådan en efterfølgende udvikling jo vist, at vi arbejder bestemt i en rigtig retning. Og i dag, der er taget deroppe jo simpelthen beplantet med paraboler, så det er noget andet teknologi, vi råder over i dag. Ja, vi er blevet, efterhånden kommer over i den egentlige satellitalder, og dermed er langdistancemodtagelse baseret på en væsentligt bedre og mere sikker teknologi end en troposkatterforbindelse, som den store parabol heroppe har været et udslag af. Du skal nok lige forklare, hvad troposkatter er. Ja, troposkatter er et modtagesystem, der baserer sig på, at man kan udnytte nogle reflektive lag i troposfæren. Altså en afstand af 15-16 km over jorden ligger nogle lag, der på en måde kan lave noget refleksion. Og det vil sige, at man faktisk kan få en modtagelse, selvom det er UHF, der følger rette baner ligesom lyset, kan få en overhorisont modtagelse, fordi man kan kigge på det reflekterende lag i stedet på senderen. Altså med andre ord, antennen kunne ikke dengang se direkte på senderen, hvorimod de paraboler, vi har i dag, kan se direkte på den satellit, der ligger 36.000 km over jorden. Ja, det er rigtigt. De følger de rette baner. Altså, parabolen, som den står heroppe, er, selvom den står med sit center i kode 54 over 0, altså 54 meter over havet i centeret, så mangler den ca. 450 meter i at kunne se senderen. Så langt under horisonten står den faktisk. Det vil vel egentlig sige, at også med de nye paraboler, er vi vel i den groteske situation, at når vi modtager Danmarks Radio og TV2, så har vi vel en risiko for at få et dårligere signal, end det vi egentlig ser på parabolerne. Nej, det vil vi normalt ikke gøre, alt andet lige, fordi afstanden til senderne er så kort, så den kompenserer for det. Men man kan sige, at grunden til, at modtagelsen kunne gå hen og blive dårligere, og vel i praksis også er det, er, at man sender signalet i såkaldt analogteknik fra de almindelige sender, PAL-kodet. Og det er ikke så god en teknik som de moderne digitalteknikker, der vil komme i transmission op fra satellitterne. Og derfor vil man helt klart kunne se, for eksempel det 2-mark-signal har en bedre teknisk kvalitet, end det, man modtager direkte fra Danmarks Radio. Der ligger også et hybridnet. Hvorfor er det i grunden ikke etableret herude? Det er det vel nok. Punkt 1, fordi Ishøj Kommune har været så meget for forkant med udviklingen, så man har brugt stordriftsfordelen og været ude at etablere anlægget på det tidspunkt, hvor det var gunstigt for brugerne. Men så stor og tæt dækning, som man har her, der er hybridnettet overhovedet konkurrencedygtigt. Man kan producere sine programmer, modtage sine programmer selv og tilbyde dem til priser, der ligger under det halve af, hvad hybridnettet tilsvarende ville kunne gøre. Men da man etablerede den store parabol i sin tid, der var der jo ikke tale om, at man kunne se ret mange fremmede stationer her. Der kunne man se Danmarks Radio og noget Sverige. Og så kæmpede man hårdt for at se Tyskland. I dag, ja, jeg har dårligt tal på, hvor mange stationer vi egentlig kan se. Bliver vi ikke mætte af alt det fjernsyn? Jeg vil sige, at dengang vi udvidede fra 7-8 programmer op til 14, der hørte jeg første gang det her med at tale om tv-træthed og mætning.
Men da min anden omgang gik ud og spurgte, hvorvidt det var interessant at få et større udbud, noget mere at vælge imellem, så sagde et stort flertal jo ja til at få etableret de her 35 TV-programmer, vi kører med i dag. Og jeg tror, at den måde, man ser TV på, har over årene forandret sig. I dag der er det ikke så spændende bare det, at man overhovedet kan se TV og se noget anderledes. Man er mere kvalitetsbevidst, man udsøger det, man har behov for, det, man har lyst til at se. Og det kræver valgfrihed. Og jo flere programmer, man har at vælge med, desto større mulighed for at finde noget, der passer netop dig, når du har lyst til at se TV. Hvis du nu skulle se 10 år ud i fremtiden, hvordan ser situationen så ud? Skal vi så til at pille de små paraboler, vi har ned, og er der noget andet, der så skal erstatte dem? Jeg tror ikke, vi skal pille dem ned. Jeg tror, der vil ske det, at vi får færre af dem, end vi har i øjeblikket, fordi man nok vil koncentrere sig på nogle store klumper, for eksempel Astra-komplekset, Copernicus-kompleks osv., altså hvor man i en geostationær position samler et antal satellitter, sådan så man kan måske udbyde 60, 80, måske 100 tv-programmer fra samme position, som kan tages med samme skærm. Det vil nok være den vej. Så vil man se, at folk typisk har en eller to skærme til at udsøge de programmer, de har lyst til at modtage.